Flexværker er et fællesskab af, vi kalder det videns- og kulturarbejdere, som arbejder på det her prekære arbejdsmarked. Folk, der er projektansatte, jeg er selv selvstændig, freelancer. Der er så mange begreber for de her prekære ansættelser. Men folk, der arbejder i usikre ansættelser eller er selvstændige, er kunstnere, sådan nogle folk. Flexværker har to formål. Det ene er, at vi er et fællesskab, hvor vi mødes omkring det at arbejde på det prekære arbejdsmarked. Og det andet formål det er, at vi igennem her i foråret og i efteråret har sådan 8 workshops, hvor vi undersøger og prøver at italesætte og mødes omkring det at arbejde på det prekære arbejdsmarked. Og ideen med det er, at vi til sidst skal lave et magasin, hvor vi samler op på alle de her erkendelser, indsigter og potentielt nye alternative måder at organisere sig på og leve på. Og det, man kan opleve på vores workshops, det er sådan set, det er meget sådan nogle inddragende workshops. Altså, det er rigtige workshops. Man producerer noget sammen med os. En af workshopsene har vi lavet et flexværk, hvor vi lavede et portræt af os selv. En anden workshop har vi konstrueret sådan nogle digte af jobansøgninger og jobannoncer. Så det er sådan nogle praktiske, praktiske workshops. Man kan sige, at alle, som arbejder på det prekære arbejdsmarked, er mere end velkomne til vores workshops. Og man dukker sådan set bare op. Vi er rigtig søde, og det er et rigtig godt fællesskab at være med i, hvis man arbejder på den her måde, fordi man godt kan sidde og være alene i de her projektansættelser, eller som freelancer. Så jeg synes, det er et rigtig godt fællesskab at være med i.